Så har vi Lærke. Vil du sige lidt? Mit navn det er Lærke. Jeg har mistet min bedste veninde. Og jeg har den her følelse af, at jeg ved det ikke. Da jeg var mindre, var jeg aldrig rigtig den populære pige, eller den pæne pige, men det var Anna. Anna var alt. Hun var både populær, sjov og sød, og alle kunne lide at være sammen med hende, fordi man bare kunne være sig selv omkring hende. Et par uger inden hun døde, så var vi til den her fest, hvor Anna havde mødt ham her fyren, som hun syntes var virkelig sød. Så vi fulgtes hjem med ham. Men undervejs så begyndte han at komme virkelig tæt på, og jeg tænkte ikke, eller jeg ved ikke, hvad han prøvede på, men jeg løb, og jeg løb, og jeg løb. Men det gjorde Anna ikke. Hun blev bare stående. Og noget tid efter, så har hun prøvet at række ud til mig og tale til mig, men jeg kunne ikke. Og nu kan jeg slet ikke snakke med hende mere.